Hej, det er en niveau 2 video, som handler lidt om at finde balance. Så det handler om at finde balance i vores yogapraksis, men det handler også om at bruge vores yogapraksis som et værktøj til at finde balance i vores liv. Så i vores hverdag, når vi er væk fra yogamåtten. Så den her video vil du opleve, at der vil være sekvenser af høj fysisk intensitet, og så vil der være sekvenser, hvor du bliver opfordret til at virkelig lukke ned og slukke for on-off-knappen. De elementer, som vil være høj intensitet og fysisk aktive, vil være vores vinyasa, yoga-praksis selvfølgelig. Og de kan være, som sagt, fysisk udfordrende. Og så vil det være de her perioder, hvor vi sådan lukker lidt ned, og hvor det bliver nogle genøvelser, der bliver inkorporeret. Så øvelsen her bliver virkelig at tillade dig selv at være i den her praksis, der er fysisk, som er vores yang-del af livet, vores fysiske aktivitet, om det er mentalt eller med kroppen, og så få det her perspektiv og få den her kontrast, og så bruge vores yin-yoga-praksis til netop at finde den her balance og finde perspektivet. Så jeg vil fortælle lidt, som vi kommer i gang. Derudover så vil den være delt op i, den første sekvens vil være solhilsen A, solhilsen B og lidt core, sådan et godt opvarmningsflow. Så vil det være et yin-forløb. Så vil der være en sekvens, hvor vi sætter fokus på hofterne, og så vil der være et forløb, hvor vi sætter fokus på skuldrene. Så det vil sådan være, gruppeopdelt også på den måde. Så også en måde sådan at prøve at finde en balance, så der er en lille smule sådan lidt af det hele, og lidt til hele kroppen på den måde. Men start på ryggen. Så start i en shavasana stilling med udstrakte ben. Og så start her med at lade fødderne falde ud til siderne. Hvil bagsiden af hovedet ned mod måtten. Og lad skuldrene søge ned mod gulvet. Start med at fornemme hele bagsiden af kroppen. Hvordan hele bagsiden, mens du ligger her, danner et fundament og er et sted, hvor du kan finde hvile. Så vil jeg igen opfordre dig til her, når vi kommer i gang, at være til stede i de forskellige sekvenser, så være til stede i den fysiske. Og se om du, når vi kommer ind i indstillingerne, kan give slip. Så virkelig give slip på forventningen om, hvordan formen er på en stilling, og hvordan stillingen bør se ud, og hvordan du mener, det bør føles. I stedet for at være i det, som foregår i din stilling lige nu. Jeg vil også opfordre dig til at sætte en intention om at bruge din yoga-praksis her til at finde balance. Til at finde balance i din yoga-praksis. Vi har en tendens til som mennesker at fare derudad og aktivere os selv. Men det er i virkeligheden der, hvor vi tillader os selv at finde ro og stilhed. At vi opnår ny energi, og at vi genopbygger ny energi. Så vend blikket indad og se, om der er steder i dit liv, hvor du har behov for at tilføre lidt balance, og finde lidt balance. Så det kan være, at du vil lægge ekstra meget styrke på din yang-del af din yoga-praksis, i den fysiske del af din yoga-praksis. Det er der, du har behov for det. Men det kan også være, at du vælger at fuldstændig flyde ind i din yin. Din stilhed og din ro.
For det er netop det, du har behov for lige nu. Hvad end det er, der kan give dig ny næring, så find det. Og tag imod det. Og begynd så lige så stille her at kultivere ujjayi i åndedrættet indad gennem næsen. På din næste indånding, træk knæene ind til brystet. Og så start med her at hægte armene fast rundt om knæene. Så du tillader skuldrene og albuerne at hænge. Lad hælene søge ned mod bagdelen. Og lad fødderne hænge. Så hæng lige ud her et øjeblik. Lad bagsiden af ryggen, lad hele rygsøjlen hvile ned mod måtten. Og lad skuldrene søge ned mod måtten. På den næste indånding kan slippe på hænderne. Armen ud til siden her med håndfladen nedad. Så starter vi med et par core-øvelser. Så på en indånding, stræk dit højre ben ud. Og lad det søge op mod loftet. Lad dit venstre knæ her blive ind mod brystkassen. Så det sådan set bare kan hænge lidt ud her. Og så på en udånding, sænk højre fod ned mod gulvet. Indånding, løft. Udånding, sænk. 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 Og den sidste her. Indånding, løft op. Og udånding, sænk. Knæet ind til brystet. Skift side. Så højre knæ ind til brystet. Stræk det venstre ben ud. Udånding, sænk venstre ben ned mod gulvet. Indånding, løft. Udånding, sænk. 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 Sidste gang. Indånding, løft. Og udånding, sænk. Knæet ind til brystet. Kort pause. Stræk benene ud. Op mod loftet. Armene op over hovedet. Og så på en indånding løft op mod tæerne. Så stræk dig op mod tæerne. Måske kan du nå tæerne. Og på en udånding sænk. Indånding løft. Udånding sænk. Indånding løft. Udånding sænk. Indånding løft. Udånding sænk. Indånding løft. Udånding sænk. Indånding løft op.
Så spred benene her. Stræk armene op mellem benene. Stræk, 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 stræk. Udånding, sænk. Indånding, løft. Udånding, sænk. Indånding, løft. Udånding, sænk. Indånding, løft. Udånding, sænk. 2 mere. Indånding, løft. Udånding, sænk. Sidste gang. Indånding, kom op. Stræk. Kryds benene. Ryk hele vejen op. Og så find din første down dog. Så find din første down dog her med hænderne i skuldervidesbredde og fødderne i hoftevidesbredde. Du er velkommen til at gå en lille smule på stedet her, så stræk højre ben ud, bøj venstre knæ ind. Venstre hæl i gulvet og bøj det højre knæ. Så du får et stræk her på bagsiden af benene. Og så lad begge hæle søge ned mod gulvet. Lad hovedet og nakken hænge. Træk vejret. Indånding, løft højt op på tæerne. Bøj knæene, kig fremad og træd op. Indånding, løft halvvejs op, kig frem. Og på en udånding, fold ind. Indånding, halvvejs op, kig frem. Og på en udånding, fold ind. Hænderne bag ved skinnebenene. Hælene ned mod gulvet. Og lad hovedet og nakken hænge. Så hvis det føles mere rart her med en lille mikrobøjning i knæene, så gør det. Jeg arbejder her på at få bagsiden af benene til langsomt at åbne op. Giv slip her på lægen. Kom frem igen. Udånding, fold ind. Indånding, løft hele vejen op. Hænderne med op over hovedet. Og på en udånding, hænderne til hjertet. Luk øjnene. Og find her balancen mellem hver udstrækt og stå på fødderne. Og have toppen eller hovedet oven på toppen af rygsøjlen. Som forskellen på at være foldet ind i en dyb foroverbøjning. Så læg mærke til forskellen på de 2 stillinger, du lige har været i. Læg mærke til forskellen på, hvad de gør for dig, og hvad de gør i din yoga-praksis. Næste indånding, blink øjnene åbne, løft armen op mod loftet, og på en udånding fold ind. Indånding halvvejs op, og på en udånding bøj knæene, placer hænderne og træd tilbage til planken. Indånding i planken, og på en udånding kom frem på tæerne, bøj ned albuerne, løft op til up dog, og på en udånding tilbage til down dog. Indånding, løft højt op på tæerne, bøj knæene, kig fremad, gå eller hop op. Indånding, løft. Udånding, fold ind. Indånding, kom hele vejen op. Hænderne med op over hovedet. Og på en udånding, hænderne til hjertet. Indånding, løft. Udånding, fold ind. Indånding, halvvejs op. Og på en udånding, bøj ned i knæene. Sæt dig ned. Den her gang armene lige frem. Hofterne styrer ned mod gulvet. Kig frem mod fingerspidserne. Slap af i skuldrene. Løft op gennem hjertet. Sæt armene på. Op mod loftet.
Og på en udånding, twist mod højre. Hænderne mod hinanden, venstre albue, ydersiden af højre lår. Åbn op mod højre. Pres ned gennem hænderne. Og åbn brystkassen op. Indånding tilbage til midten. Udånding, twist mod venstre. Højre albue, venstre lår. Pres gennem hænderne og åbn op mod venstre. Indånding tilbage til midten. Løft op. Og udånding for lænd. Indånding halvvejs op. Og på en udånding, placer hænderne, bøj knæene, gå eller hop tilbage. Hop tilbage til chaturanga, sænk ned. Løft op til up dog. Og udånding tilbage til down dog. Indånding, løft højre hæl op mod loftet. Åbn højre hofte op mod højre. Lad benet være strakt. Begge hænder i gulvet. Så bøj det højre knæ. Og send højre hæl over mod venstre skulder. Højre fod i gulvet. Indånding venstre fod mod loftet. Roter og åbn hoften. Bøj det venstre knæ. Og send venstre hæl over mod højre skulder. Venstre fod i gulvet. Indånding højre hæl op mod loftet. Og på en udånding træder højre fod op mellem hænderne. Venstre hæl i gulvet. Indånding løft op til kriger 1. Sænk ned det forreste ben. Løft op gennem hjertet. Sidste indånding. Og på en udånding placer hænderne. Træd tilbage til planken. Indånding i planken. Udånding chaturanga. Indånding up dog. Og udånding down dog. Indånding venstre fod mod loftet. Udånding træd venstre fod op mellem hænderne. Højre hæl i gulvet. Indånding kriger 1. Løft gennem hjertet. Sidste indånding. Og på en udånding placer hænderne. Træd tilbage til planken. Indånding i planken. Udånding chaturanga. Indånding up dog. Og udånding down dog. Knæene i måtten. Kom om på bagdelen med sæd. Og så placerer fødderne her mod hinanden. Normalt i vores vinyasa-praksis, så arbejder vi på at få hælene så tæt på kroppen. Men i yin, der skal det være behageligt, og vi skal sørge for, at hofterne kan slappe af. Så tillad her knæene og falde ud til siden. Løft op gennem hjertet, gør ryggen lang. Og så start med at slappe af i skuldrene. Luk øjnene. Og så samtidig med, at du går ryggen lang, så løft op gennem hjertet. Løft ryggen op ud gennem lænden. Så begynd langsomt at folde forover. Men her vil du gerne give slip på formen og det her med at have ryggen lang og lige. Men i stedet for at komme fra en lang ryg,
Så begynd at lave ryggen rundt. Så giv slip på hovedet og giv slip på nakken. Giv slip på grebet om fødderne. Lad armen hænge. Og lad hænderne være afslappet. Vend langsomt og kom op her. Og det næste indånding. Så det sidste, der kommer op, er hovedet. Så løft op gennem hjertet. Og løft hovedet op på toppen af rygsøjlen. Blink øjnene åbne igen. Så stræk det højre ben ud. Og så placer fodsålen på venstre fod ind mod højre lår. Så find igen et behageligt sted her, hvor du kan slappe af i hoften. Hvor du kan lade knæet falde ud til siden, uden for meget anstrengelse. Så et sted, hvor det er behageligt. Så kan igen slippe på forventningen om, at højre fod skal være flexet. Så lad foden hænge ud til siden, og lad knæet falde ud til siden. Så det mere eller mindre er sådan afslappende at sidde her i den her stilling. Så løft armene op mod loftet, og så på en udånding, lad kroppen volde hen over det højre ben. Tænk ikke så meget her på, om hovedet kommer ned og rører dit højre ben. Men tænk igen på at holde ryggen lang, og tillad ryggen at runde. Tillad ryghvirvlerne at skabe lidt plads mellem hinanden. Tillad at nakken får en pause, og at skuldrene kan slappe af.
På det næste indånding, kom langsomt op igen. Skift side, og stræk dit venstre ben ud. Før fodsålen på højre fod ind mod indersiden af venstre ben. Slip på venstre fod, og lad højre knæ falde ud til siden. Start der med at løfte op mod loftet, stræk armen op mod loftet, og så på en udånding, fold over mod højre. Så igen her med det samme, vi kan slippe på hovedet, vi kan slippe på nakken. Næste indånding, kom langsomt op igen. Stå et kort øjeblik her med begge ben udstrækt. Hvid hænderne mod lårene. Slap af i skuldrene. Luk øjnene. Bring langsomt øjnene åbne igen, og find tilbage til down dog. På din næste indånding, løft højre fod op mod loftet. På en udånding, træd højre fod op mellem hænderne. Placer venstre knæ i gulvet. Før begge hænder ind på indersiden af højre fod. Start med at sænke venstre hoftebøjer. Psoasmusklen eller myrebrædden har ned mod gulvet. Kom over på ydersiden af højre fod. Væk når i venstre hånd og højre hånd op på højre lår. Kig over højre skulder. Vi arbejder her på at åbne ydersiden af højre hofte op, og samtidig forsiden af venstre hofte. Næste indånding, tilbage til midten, hænderne i gulvet, down dog. Indånding, venstre fod mod loftet. Og på en udånding, træd venstre fod op mellem hænderne. Begge hænder på indersiden af venstre fod. Højre knæ i gulvet. Toppen af foden mod gulvet. Først sænk hoftebøjerne ned mod gulvet. Kig fremad. Væk når højre hånd og venstre hånd op på højre. Venstre hånd på venstre lår. Kig over venstre skulder. Rul ud på ydersiden af venstre fod.
Indånding tilbage til midten. Hænderne i gulvet. Down dog. Indånding, løft højre fod mod loftet. Og på en udånding, træd højre fod op mellem hænderne. Bliv på venstre fod, på tæerne på venstre fod. Venstre hånd på indersiden af højre fod. Løft højre arm op mod loftet. Så lav en lille abehale her med højre arm. Så fører højre arm rundt om højre knæ. Her på indersiden. Udånding løft. Indånding bøj. Udånding løft. Indånding bøj. Udånding løft. Indånding bøj. Udånding løft. Indånding bøj. Udånding løft. Og på din næste indånding, før venstre hæl i gulvet. Højre hånd her på indersiden, eller ovenpå højre lår. Løft venstre arm op mod loftet. Roter lillefingeren ned mod gulvet. Og så åbn brystkassen op mod venstre. Sænk godt ned her i højre hofte. Så du kan gøre venstre arm endnu længere, så du mærker det her lange stræk ned langs venstre side. Indånding, kig mod gulvet. Placer hænderne i gulvet. Og træd tilbage til down dog. Indånding, venstre fod mod loftet. På en udånding, træd venstre fod op mellem hænderne. Bliv på tæerne på højre fod. Før vægten over i højre hånd. Indånding, løft venstre arm op mod loftet. Udånding, abehale rundt om venstre ben. Indånding, løft. Udånding, fold. Indånding, løft. Udånding, bøj ind. Indånding, løft. Udånding, bøj. Indånding, løft. Udånding, bøj. Indånding, løft. Udånding, bøj. Indånding, løft op. Højre hæl i gulvet. Venstre hånd, eller venstre underarm på venstre lår. Løft højre arm op over hovedet. Sænk ned i venstre hofte. Lillefingeren mod gulvet. Stræk armen lang. Lang stræk ned langs højre side. Sidste indånding. Udånding, hænderne i gulvet. Og tilbage til down dog. Indånding, højre fod mod loftet. Udånding, højre fod op mellem hænderne. Venstre hæl i gulvet. Højre hånd, eller højre arm. Højre lår. Åbn op. Bliv nede her i det højre ben. Det bøjede ben. Løft armen op. Kriger 2. Sænk ned. Så du lige så langsomt her arbejder på at få højre lår ned i en 90 graders vinkel. Så du virkelig kan mærke, at hoften og låret arbejder. Sidste indånding. Udånding, hænderne i gulvet. Og tag en vinyasa. Chaturanga. Up dog. Down dog. Indånding, venstre fod mod loftet. Udånding, venstre fod mellem hænderne. Højre hæl i gulvet. Venstre arm på venstre lår. Højre arm op over hovedet. Og sænk ned her. Lad det højre eller det venstre ben være bøjet. Løft op. Kriger 2.
Kig over venstre fingerspidser. Sænk ned her i venstre lår, så hoften og låret arbejder. Sidste indånding og udånding. Hænderne i gulvet. Vinyasa. Up dog. Og down dog. Et skridt videre. Højre arm eller højre ben op mod loftet. Og på en udånding tager højre fod op mellem hænderne. Venstre hæl i gulvet. Højre underarm. Højre lår. Og armen op mod loftet. Den her gang før højre hånd ind til indersiden af højre fod. Fortsat lillefingeren ned mod gulvet. Åbn op mod venstre. Sidste indånding. Udånding. Vinyasa. Og down dog. Indånding venstre fod mod loftet. Udånding venstre fod op mellem hænderne. Højre hæl i gulvet. Venstre underarm. Venstre lår. Åbn op. Venstre hånd her på indersiden af venstre fod. Sidste indånding. Udånding. Vinyasa. Down dog. Indånding højre fod mod loftet. Udånding højre fod op mellem hænderne. Højre hæl, venstre hæl i gulvet. Højre arm på højre lår. Løft op. Sænk ned. Højre hånd på indersiden af højre fod. Den her gang før vægten over i højre fod. Så du kan løfte højre hånd på gulvet. Lige så langsomt her. Så fingerspidserne i gulvet. Så før venstre hånd om på bagsiden af låret. Eller bagsiden af ryggen. Måske kan du få fat her i foldet på højre lår. Før skulderen op mod loftet. Enten bliv her, eller lav et bind her på bagsiden af ryggen. Sidste indånding. Udånding, hænderne i gulvet. Vinyasa. Og down dog. Indånding venstre fod mod loftet. Udånding venstre fod op mellem hænderne. Højre hæl i gulvet. Venstre underarm, venstre lår. Åbn op. Venstre hånd på indersiden af venstre fod. Og så start stille her. Find balancen på venstre fod. Fingerspidserne i gulvet. Før højre hånd på bagsiden af ryggen. Find foldet her. Enten bliv her, eller langsomt før venstre hånd om på bagsiden af ryggen. Løft højre skulder
op mod loftet. Sidste indånding. Udånding, hænderne i gulvet. Vinyasa. Og down dog. Knæene i gulvet. Så knæene her mod hinanden. Læn dig tilbage mod hælene. Panden i gulvet. Og armene langs siden. Og så find her med det samme. Løfter dit hoved her, så du kører, hvad jeg siger. Så find med det samme din tænd-sluk-knap. Hvil panden ned mod måtten. Og mærk den her ro, der breder sig over kroppen, når du tillader panden at hvile. Når du tillader hovedet at hvile. Tillad ryggen at runde. Tillad skuldrene at søge ned med gulvet. Og det er dit hofter blive tunge. Du kender måske allerede symbolet yin og yang. Og det afspejler i særdeleshed vores praksis her i dag. Så yang er den fysiske del af vores liv. Det er, når vi går på arbejde, det er, når vi dyrker sport. Det er, når vi laver yoga, vores vinyasa yoga. Det er, når vi tænker. Det er, når vi spekulerer. Det er, når vi leger med vores børn. Det er, når vi har det sjovt med vores venner. Så i alle henseender, hvor enten den fysiske eller mentale del af os er aktiv. Men yin, det er skyggesiden på bjerget. Det er roen efter en lyd. Det er natten til dagen. Og det er det øjeblik, hvor vi finder ro og hvile. Det er månen til solen. Så det er alle de kontraster, vi kan finde til en aktiv livsstil. Så udover at det hjælper os med at skabe en balance i vores liv, har det også en lang andre fysiologiske effekter, og det gavner os på rigtig mange måder. Det her med, når vi kan være i en stilling i længere tid, end vi plejer, hvor vi kan komme lidt dybere ind i musklen, og vi kan lade bindevævet løsne en lille smule op. Har en utrolig gavnlig effekt på vores krop. Det er med til at skabe lysstyr til nervebaner, det er med til at berolige vores nervesystem, og det er med til at forebygge skader.
Og det næste indånding på langsomt at komme op igen. Den kommer lige så stille med den her stilling, du har været her i over 5 minutter, nærmere 6 minutter. Start først der med at hvile hænderne ned mod lårene. Så vend dig til igen her at være oprejst. Så blink øjnene åbne. Og så placer underarmene i gulvet. Stræk først dit ene ben ud. Så pres her gennem højre hæl. Højre knæ i gulvet igen. Stræk venstre ben ud. Pres gennem venstre hæl, så benet er langt. Og kom hele vejen ned på maven. Tag fat omkring modsat albue. Så lad brystkassen søge ned mod gulvet. Lad bagsiden, den øverste del af ryggen, søge ned mod gulvet. Så det her langsomt opfordrer dig til at løfte hovedet op på toppen af rygsøjlen. Så du kigger lige frem. Luk øjnene. Toppen af fødderne ned mod gulvet. Og i det hele taget skab den her fornemmelse af at løfte brystkassen ud mellem armene. På din næste indånding, placer underarmen i gulvet igen. Kom op på hænderne. Så albuen her ind til kroppen. Spænd op i maven. Og så på en indånding, løft op til planken. Og på en udånding tilbage til down dog. To vejrtrækninger her i down dog. Indånding, kom rundt ryggen her, kom frem til planken, pres gennem hælene. Udånding halvvejs ned, chaturanga. Indånding op til planken. Udånding chaturanga. Indånding planken. Og udånding down dog. Indånding frem til planken, rundt ryggen. Udånding chaturanga. Indånding planken. Udånding chaturanga. Indånding planken. Og udånding down dog. Indånding planken. Udånding chaturanga. Indånding planken. Udånding chaturanga. Indånding planken. Og udånding down dog. Underarmene i gulvet. Dolphin pose. Parallelle underarm. Lad hovedet og nakken hænge. Gå tæerne ind mod kroppen. Håndfladerne i gulvet. Og træk vejret. Kig frem mod hænderne. Fold hænderne mod hinanden. Gå tæerne en lille smule tilbage. Indånding planken. Udånding løft. Indånding planken. Udånding løft. Indånding planken. Udånding løft. Udånding planken.
Indånding løft. Indånding planken. Udånding løft. Underarmene i gulvet. Bøj ned i knæene, kig frem mod hænderne. Skyd dig frem. Planken. Og down dog. Højre underarm i gulvet. Venstre underarm i gulvet. Planken her på underarmene. Kig frem mod fingerspidserne. Spænd op i maven. Ruller op på ydersiden af venstre fod. Højre arm mod gulvet eller mod loftet. Højre underarm i gulvet. Kom op. Planken. Højre fod. Venstre arm op mod loftet. Venstre underarm i gulvet. Højre underarm i gulvet. Ydersiden af højre fod. Planken. Venstre. Højre. Ydersiden af venstre fod. Højre arm mod loftet. Hænderne i gulvet. Down dog. Indånding planken. Højre underarm. Venstre underarm. Højre hånd. Venstre hånd. Højre underarm. Venstre underarm. Venstre hånd. Højre hånd. Venstre underarm. Højre underarm. Højre hånd. Venstre hånd. Down dog. Begge knæ i gulvet. Og kom ned på maven og læg. Så kryds armene her på forsiden af maven, så hvis du kommer op, eller hvis du ser, så er det sådan, du laver sådan en lille krydsning her under brystkassen, men hvor du kan løfte skuldrene op. Så du starter her med venstre underarm ned, venstre underarm, venstre arm nederst, og højre arm ovenpå. Og så løft op, og hvil panden mod måtten. Slap af i skuldrene. Og slap af i hænderne. Indånding løft op. Skift krydsningen her af armene. Og indånding kom op. Stræk armene ud til siderne. Og så start her ned og hvil panden ned mod måtten. Så der er en lige linje her hele vejen hen langs fingerspidserne op langs armene, over skuldrene og så over til den modsatte arm her. På din næste indånding fører højre hånd i gulvet, ruller over på ydersiden af venstre side. Send den her. Lad benene være udstrakte. Højre hånd her i gulvet som en støttefod. Eller placer højre fod bagved dig her. Så får du lidt dybere stræk her i venstre skulder. Så vi går her for et stræk på forsiden af
brystkassen, i hele vores rotator cuff i skulderen. Og så i vores muskler mellem skulderbladene. Så det hele taget er sådan en gang tandtråd her til skulderregionen. Næste indånding. Kom tilbage til midten. Så stræk igen her. Højre arm ud til siden. Rul over på højre side. Og brug venstre hånd her. Så en lille støttefod. Og løft venstre fod om bagved dig. Næste indånding tilbage til midten. Løft op. Og så kom om på ryggen og lig. Så med det samme her, stræk benene ud. Og stræk armen ud. Det er den sidste stilling i vores yogapraksis i dag. Shavasana. Så lad din shavasana være et sted, hvor du får døjer din yogapraksis. Så vær det et sted, hvor du finder balancen. Så lad det være det sted, hvor du tager den del af din yin-praksis. Når du tager den del af din yang-praksis, som du har behov for at skabe balance hos dig. For at skabe balance i dit liv. Og i din yoga-praksis. Så lad det næste udånding være et tegn til resten af kroppen om at give slip. Om at give slip i skuldrene og hofterne, så du kan slappe fuldstændig af. Shavasana. Begynd så langsomt at finde bevægelse i dine fingerspidser og din tær. Rul over på højre side. Lad øjnene være lukket og pres dig selv op til en behagelig sidestilling.
Hvil hænderne mod knæene. Løft gennem hjertet og slap af skuldrene. Tag en dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Og pust ud gennem munden, kan slippe. En gang til. Dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Pust ud gennem munden, kan slippe. Lad hænderne møde hinanden foran dit hjerte. Bøj hovedet. Som et tegn på taknemmelighed. For at dedikere den her praksis til at finde balance. Til at finde balance i dit liv. Til at finde balance i din yogapraksis. Så når livet tager fart, og aktiviteterne i livet tager fart, så tillad dig selv at finde hvile og finde ro. Så du kan få et fornyet perspektiv, hvor du netop kan finde den her balance. Så fører hænderne, tommeltotterne op til panden, til hjertet. Namaste.